Jeg hedder Susanne Andreasen fra World Web. Jeg udvikler og vedligeholder hjemmesider. Står du over for at skal have en ny hjemmeside, hvad enten det er din første eller den tredje generation af hjemmesider, så anbefaler jeg WordPress, som er et open source system. Det betyder, at der sidder udviklere over hele verden og programmerer funktionaliteter, som din hjemmeside kan udvides med. WordPress er fleksibel og brugervenlig, og så kan du redigere selv, så hjemmesiden altid afspejler dine aktuelle aktiviteter. Jeg tilbyder i samarbejde med mine grafikere at udvikle dit unikke design. Men har du selv en grafiker, så kan jeg også implementere hans eller hendes webdesign. Udvikle en hjemmeside er en udviklingsproces, og jeg tilbyder at guide dig igennem processen og efterfølgende støtte dig i brugen af systemet, så du får et effektivt markedsføringsredskab. Mine kunder er typisk mindre virksomheder, som har brug for rådgivning og sparring i deres online markedsføring, og så har de brug for støtte i det daglige arbejde, når de selv går i stå i en travl hverdag. Blot fordi man har et system, bliver man jo ikke en erfaren webmaster her endnu. Og selvom WordPress er meget brugervenlig, så er det jo rart at have en hotline, så du hurtigt kan komme videre med det, du brænder for og er god til. Ring 27 11 96 77 og lad os tage en snak om, hvad du har brug for og hvordan jeg kan hjælpe dig. Jeg har kunder fra hele Danmark og såmænd også fra udlandet, og det klares nemt ved Skype og skærmdeling.